Velkommen til Magtspillet TV. Du kommer efter Bertel Haarder i rækkefølgen i dag. Jeg vil, ja. Jeg skal vise dig nogle forskellige kort, som du har lovet at kommentere lidt på. Ja, hvis vi kan nå det. Ja, vi prøver at se hurtigt her. Ja. Vi starter med dig. Ja. Hvis du ser den. Ja, det skal jeg jo lige have brillerne af for at kunne se. Du har et meget langt skæg på billedet. Ja. Det er nok lidt karikeret fra grafikernes side, ja. Kunne jeg forestille mig. Jeg ved ikke, hvem der har lavet det der, men det er for ikke sandt, hvad der står på det. Det må du lige forklare så. Ja, men jeg har aldrig angrebet Per Stig Møller for at flyve med fly. Vi har ovenikøbet fået en rapport til statsrevisionen, som jeg sidder i, der viser, at der ikke er noget at komme efter. Så du har aldrig taget et privat fly? Jo, jeg har. Mm. Det har jeg bestemt. Det har han også. Det gør ministeren da. Mm. Og det, som rapporten viste, det var, at der var intet som helst at kritisere ved det. Jeg er også travlt, kan man sige. Ja. Men dobbeltmoral, det er jo ganske enkelt et tema, som man altid kan snakke om i politik. Ja, der er mange politikere, der har ikke stand på en til sig et par år efter. Om det er sandt, det man spørger om. Mm. Og den, der har lavet de der kort, er ikke ordentligt informeret. Okay, det er jo sådan en øvrig del af pressen. Ja. Kan vi prøve at sende den videre til? Ja, det kan du gøre. Men dobbeltmoral, det skrives jo i mange forskellige partier. Ja, kan man og det er ikke rigtigt, at dobbeltmoral er bedre end en moral. Det er ikke dobbelt så godt, Korsak. Nej, det er ikke dobbelt så godt. Nej. Nej, det er vigtigt, at der i politik er noget, man kan holde sig til. Man ved. Det er klart, politikere er nødt til, og det har ikke noget med dobbeltmoral at gøre, politikere i mange partisystem er nødt til at lave kompromiser. Det er ikke altid, vi kan gennemføre det, vi siger, vi gerne vil. Det ligger næsten i sagens natur, at det kan vi aldrig 100%. Økonom, det er jo dig selvfølgelig. Du ved jo noget om privatforbrug så også. Ja. Så har vi selvfølgelig vores måske kommende statsminister her. Ja. Ved du hvad? I ført forskellige tasker og så videre. Hun kan godt finde ud af at bruge penge. Jeg gider ikke det der. Hvorfor ikke? Nej, fordi er det ikke det en del af demokratiet med god satire? Rent svineri hele vejen igennem. Hvorfor det? Undskyld at spørge. Ja. Det er vel en del af partiets politik, at man debatterer åbent? Og ja, meget gerne, men ikke den type spørgsmål, min gode mand. Okay.